Når aarhusianerne mister deres cykler, er det kun få af dem, der får dem tilbage igen. Det skal de nye taglocks nu hjælpe på. Taglocks er klistermærker, der alle har sin egen unikke kode. De placeres et synligt sted på cyklen, og skulle cyklen blive væk, kan forbipasserende scanne taglock-koden ind på sin smartphone. Så får ejeren automatisk besked via e-mail om, hvor cyklen er blevet efterladt. Tal fra Danmarks Statistik viser, at der hvert år bliver stjålet over 7.000 cykler i Aarhus. Peter Dreyer mener, at færre cykler vil blive skrottet, fordi det er blevet lettere at finde ejeren. Tidligere kunne det ikke betale sig at lede. Fordi sandsynligheden for, at man finder cyklen igen, den er så lille, at det ikke kan betale sig at vinde. Det kunne vi forhåbentlig komme ud over her ved, at cyklerne lidt hurtigere vender tilbage til dem, der savner dem. Pablo Celis er projektleder for Aarhus Cykelby. Han håber, at projektet kan bidrage til, at flere aarhusianere får deres bortkomne cykler tilbage. Projektet vil dog ikke kun mindske cykeltyverierne i Aarhus. Jeg tror ikke, vi kommer organiseret tyveri til livs. Det tror jeg ikke på, for de vil altid være der. Det her, det er at hjælpe folk med at finde deres cykler. Indtil nu har succesen været beskeden med kun 4.000 registrerede taglocks siden oktober 2011. Derfor forsøger man nu med en ny fremgangsmåde. Gør de det? Vi har erfaret, at hvis man bare giver dem det i hånden, uden en vejledning, så får de dem ikke registreret. Så tanken med det her, det er at komme ud og se, hvordan vi effektivt kan udbrede det her taglock, så alle ved, det eksisterer. Og der vil jeg så prøvet af med at sende den til husstanden, så hver husstand får en udførlig vejledning på, hvordan man gør, plus de får 4 markader, så de kan sikre hele familiens cykler. De aarhusianere, vi mødte, var overvejende positive over for projektet. Det er da super fedt, især i Aarhus, når der er så mange cykler, der bliver stjålet hver dag. Så det er rigtig godt, synes jeg. Jeg synes faktisk, det er et godt tiltag. Ideen i sig selv, jeg synes, det er meget smart det der, fordi alle folk, stort set alle unge, har jo en iPhone. Men projektet er afhængig af, at forbipasserende bruger tid på at stoppe op og scanne koden. Peter Dreyer har tillid til, at aarhusianerne vil tage projektet til sig. Hvis ikke de vil være med, så falder det til jorden. Fordi det her projekt, det lever kun i kraft af, at vi vil hjælpe hinanden med at finde tingene. Det tror vi på. Vi tror på det bedste i mennesker. Blandt de adspurgte aarhusianere var der tøven, når spørgsmålet faldt på, om de selv ville scanne koderne ind. Hvis jeg havde en smartphone, men det har jeg ikke. Nej, for at være helt ærlig. Hvorfor ikke? Fordi jeg går bare forbi, tror jeg. Jeg tænker ikke sådan rigtigt over det. Bycyklerne i Aarhus har haft taglocks på siden april, og det har man allerede gode erfaringer med.